Så det her, det er mig. Jeg må ikke røre tingene for nu af. Jeg har en super skøn roomie. Får du mit tær med den her video? Vi har besluttet os for at flytte hjemmefra. Det vil sige, ingen far, ingen mor, ingen der ordner vasketøjet. Alting skal gøres selv. Så det betyder jo, at det helt sikkert, højst sandsynligt, går galt. Stop med at filme! We don't need no man! Møller. Fuck, det er nervefjerne det her. Okay. Ny dag, nye eventyr. Vi skal male igen. Ja, og vi har allieret os med Astrid, der står derinde så pænt. Inden på mit værelse. Har vi Anna derovre, der hjælper Sofie med hendes skab. Og så skal vi starte med hendes projekt, fordi at, det er spændende. Hun er flyttet ind, så nu skal hun også til at gøre sit værelse pænt. Måske skal jeg lige vise jer, hvad, jeg har, hvad hun har lavet. Hun har sgu fået malet en væg i en kalkmalingsfarve. Hvis navn jeg ikke kan huske, men som kommer til at stå på skærmen. Det havde vi gang i søndags. Og så gik hun lidt amok. Nu føler hun også, at hun skal male sine kommoder med samme maling. Så kommer ish at være sådan. Ej, Carla, jeg skal madre din mad. Så pænt. Det er jeres job. Og det jeg har gang, jeg ved ikke, har Astrid taget malingen? Nej, den står herovre. Jeg skal have malet min væg i en grøn farve. Det er ærlig passage. Jeg har lidt lyst til at kunne spise det. Du prøver at dufte det, hvad det skiver. Det håber man jo. Men ideen med det er, at vi skal have malet to vægge ind på mit værelse, fordi det er simpelthen der er for kedeligt. Så væggen ved Astrid skal males, og væggen herover skal males. Carla, hvad er det, du vil mig? Hvad? Er det Astrid, du vil hen til? Det er fucking kun mig, hun vil. Jeg føler mig så afvist. Det havde jeg ikke forhåbentlig at se det der. Det skal nok blive sjovt. Skulle du lade være med at stoppe med at lave noget, når jeg filmer? Jeg rykker mig for fanden. Jeg skal nok lave noget. This is how you paint. Og over til venstre ser vi Astrid Olsen, en voksen... Her natural habitat. En voksen kvinde. Hun udfører et parringsritual. Det er for at tiltrække den mandlige Astrid. Det gør hun ved at gøre sin bolig pænere. På den måde, så finder hun den bedst mulige mage. Ved du det? Mage? Mæ? Ja, ja. Allerede nu er der en, der har bidt på krogen. Du kan se, at hun venter i spænding. Er Astrid også til piger, tænker Carla. I'm bisexual. Tydeligvis ikke, for nu stikker hun af. Fuck. Man kan se, når hun er færdig med sit malerjob, så er der også større chance for, at hun kan tiltrække flere. Men lige nu er det kun de mest nysgerrige, der bevæger sig over i hendes natural habitat. Altså, der er ikke meget rum at arbejde med. Nej, det er der ikke. Carla, nej! Nu skal jeg ikke spise det. Læg. Læg min pige. Det er ikke så nice, Carla. Shit. Nå, lad os prøve at starte med det. Starter herovre. Den starter helt herovre. Jeg gør, at du skal gå med mig, så. Are you ready? Oh my god. Ej, den ser flot ud. Jeg er bange. Ej, den ser flot ud, Julie. Det kan noget. Det kan noget. Fuck. Hold kæft, et sats det her. Vi har overhovedet ikke prøvet den på væggen før. Don't do as I did. You look nice. This is how I paint every time I paint. Overvej det lige. Altså, hvad sker der? Nu kan godt sige, at jeg har fået en hjernebrydning. Det er okay. Baby. Hvad fuck det gør I sagde? Hello. Ej, spis mig ikke. Så skal I have tændt den. Skal vi lige hen og se, hvad de laver? Julle? Ja. Jeg tror lige, at jeg tager kalken. Heroppe. Ja. Hvad så, Julle? How are you doing? Skyd mig. Let og udmattet ansigt. Skyd mig nu. Så er vi færdige. Skal vi pille af? Åh, der er ekko lige nu. Pille af. Kast dem op på sengen. Au! Fuck, det lyder godt fast.
Ej. Ej, ej. Det er det mest satisfying nogensinde, hvis du kan få den af. No! Hej og velkommen til min DIY session i den her video apparently. Det tror jeg kommer til at se meget af her på det næste stykke tid, fordi at jeg har fået lidt af et flip. Og som I så i går, så har vi købt den her. Ja, hvad er det, spejl? Jeg kan se jer selv. Og jeg synes egentlig, det kunne være ret fedt at male det. Altså det er virkelig basic det her, men jeg tænkte bare, det er en træramme, det tager imod maling. Og vi vil gerne lave en billedvæg, hvor at den her indgår. Det kan man godt sige. Fair nok. I forstår det. Den skal males. Og så har jeg set en anden DIY, som er ret vild. Og den glæder mig røv meget til. Det skal hænge ind på mit eget værelse. Og det er det her skum. Og det virker virkelig mærkeligt. Jeg har set to. I hvert fald Monosine har lavet sådan en lille how to do it på sin Instagram. Linker lige til hende. Hun er meget nice. Og jeg synes egentlig bare, at det var en fed idé. Fordi IKEA-spejle er pisse billige, men de er også ret kedelige. Og hvis man gerne vil have sådan en statement piece eller sådan noget, så er det pisse billigt. Specielt fordi det koster 40 kroner at købe det der skum. Og så er det bare maling oveni. Ja. Jeg har været med i DIYs med møbler nu, I guess. Det kan da kun gå galt. Idioten som jeg er, der føler, at jeg burde vise jer, hvordan man maler. Altså, jeg tænker godt, at I har forstået, hvad det handler om. Det er ikke rigtigt, fordi der er noget stort i det. Men I kan da få den alligevel. I skal da ikke snydes. Er det der spejl for så sådan en grene koster, hvad? 70 kroner eller sådan noget, ikke? Lad os snyde, hvor vi kan. Jeg ved ikke helt. Skal man til noget? Nej, okay, nej. Jeg tror, det er godt. Og fordi jeg er simpelthen så dygtig til DIY, så har jeg selvfølgelig også sådan en helt plan for, hvordan det skal gøres. Jeg gider ikke have maling på spejlet, så jeg bruger noget af det malertape, vi havde, for da vi malede værelserne, til at ligge rundt i kanten. Så jeg ligger bare malertape helt ud i kanten, hvis jeg kan finde ud af det. Altså, der er jo pres på nu, fordi det er på kamera. Ej, fuck. Første stykke tape, jeg har været for, så flot. Det er ret svært, fordi det er rundt, det her. Fuck, det her det bliver stramt. Det skulle hele vejen rundt. Det virker som en sjovere idé, da jeg købte malingen. Nu er jeg begyndt at fortryde mit valg. Vi ses, når den er malet. Okay. Det tog så alt for lang tid, men den er rundt om her nu. Smart som jeg er, så tænker jeg selvfølgelig, at jeg bare popper maling på papkassen, så jeg slipper for at skulle rydde mere end højst nødvendigt op. Og så sparer vi også på en masse ressourcer, I think. Åh oh, nej. Okay, så nu er jeg faktisk færdig med at male det, som vi kan se, så har jeg været hele vejen rundt om. Så den skal lige tørre nu. Det går nok noget tid, inden jeg hænger den op, fordi vi skal først have vores andre plakater, men det skal jeg selvfølgelig heller ikke snydes for. Skal jeg bare ud og købe skum til det der spejl. Jeg er lidt nervøs. Nu må vi se, ellers er det penge lige ud af vinduet, men det er også sjovt, ikke? Okay, jeg skal til min næste DIY-projekt nu. Jeg skal i gang med at lave et spejl ud af det her, som What Are You? Noget skum i hvert fald. Jeg har set det her på nogle Instagrams før, og været sådan lidt, det var da egentlig meget nemt. Det kan jeg da også godt gøre. Og det siger jeg altid, men spørgsmålet er, om jeg rent faktisk kan finde ud af at gøre det. Nu prøver jeg. Hvis det går galt, så har jeg lige udlagt et spejl til 360 kroner. Og så bliver jeg lidt ked af det. Ja, let's see. Okay, så her har I spejlet. Det er bare et helt normalt IKEA-spejl. Jeg har valgt det hvid, fordi jeg tænker, så er det nemmeste at male over. This is me. Hello guys. Så jeg tror egentlig, at den er rimelig nem. Det er vist noget med, at jeg først skal finde ud af, hvordan fanden denne her den fungerer. Og så skal jeg sprøjte ud i kanten. Helt sikkert. Okay, fuck solen lige i mine øjne lige nu. Okay. Så jeg ejer ikke nogen handsker, så jeg tror, at man skal gøre sådan her med en plastikpose i stedet for. For der står, du skal have handsker på, og jeg skal i hvert fald ikke dø. Ti stille. Vi skal engang være ude. Vi skal være inde, der er karantæne. Så man skal ryste. Altså, hvor meget er et godt ryster? Måske skulle jeg have noget testen på først, sådan, så jeg ikke bare fyrer derud af. Ryst dåsen godt for at bruge. Skru mundstykket fast i ventilen. Jeg er bange. Her er vi efter første sprøjt, og seriøst, jeg vil gerne vise jer, hvordan man gør, men jeg er simpelthen alt for meget koncentration. Jeg har simpelthen bare sprøjtet det, som om jeg lavede lavkage eller et eller andet. No! Okay, jeg spilte noget skum, men alt er ordnet nu. Alt er godt. Fuck, det er nervepirrende, det her. Så status er den, at jeg har måske lidt undervurderet, hvor meget skum der skulle til at lave det her kæmpe spejl. Så jeg er halvvejs og har brugt to, så nu skal jeg finde ud af, hvorfanden jeg finder mig noget mere af det der PC-skum. Jeg købte det i Harald Nyborg, men det var dengang, der ikke var karantæne, og folk godt må gå ud for en dør. Så ja, jeg ved sgu lige helt, hvad vi gør nu. Hej, ja, jeg har brunt hår nu. Corona eller allergi, ja, det bestemmer vi vel selv. Jeg skal til at vise jer, hvad fanden jeg har gjort med mit spejl, fordi at, der er sket lidt.
Det ser sgu ikke helt for godt ud i ansigtet i dag. Nå, det må jeg lige klare bagefter. Jeg har fået malet mit spejl. Som I kan se, der er stadig fucking rodet herinde. Jeg burde virkelig til at tage mig sammen. Her der har jeg spejlet, som jeg har malet hvidt. Det er basically bare faktisk en vægmaling, jeg har brugt til min væg herinde, som jeg også har brugt til spejlet. Bare fordi jeg tænkte, det ville være pænest at køre den hvid. Jeg har prøvet alle mulige farver. Jeg blev enig med mig selv om, det så ikke godt ud. Så hvid it is. Jeg er egentlig ret tilfreds med, hvordan det endte. Det ligner sådan lidt en sky. Det typiske bloggerspejl. Alle har jeg sikkert lavet det by now, men det er fucking nemt. Det er egentlig bare at købe det der PC-skum. PU-skum. Og så fyre det på. Jeg vil gerne give jer sådan en in-depth tutorial, men det kan man simpelthen ikke give, fordi det er bare føler frem. En god ting, jeg har lært, lad være med at gøre det i koldt vejr, fordi at skummet reagerer på en mærkelig måde, så bliver det helt vildt stort. Altså, man skal lige have i mente, at når du propper det på, så vokser det, så du skal ikke proppe mega meget på til at starte med, hvis du ikke har lyst til, at det skal sådan være igennem det hele. Udover det, så er det egentlig bare at gøre det i tørt vejr. Det er det bedste, jeg kan give. Og lad det være i 24 timer, og så kan du male det. Spejlet, det går, som det skulle gå. Kan du mening? Det er blevet godt. Det er det, jeg prøver at sige. Så i dag, der skal vi DIY igen. Jeg føler, det er det eneste, vi laver den her video, fordi vi er sådan fucking DIY queens. Så? Ja. Hvad? Du skal da være med? Nå, jeg kommer lige med i billedet. Nej. Vi skal sy. Stop med at grine. Undskyld. Det er faktisk mit levebrød, det her. Ja, undskyld. Så er det seriøst. Det er svært. Jeg kan ikke holde kameraet stille. Fuck, det er tungt. Nu ryster helt. Pakken sådan. Skal du hjem til det, eller hvad? Ja, tak. Sådan der. Ah, nu ryster jeg det. Okay. Basically, jeg vender den om, så jeg kan bedre styre det her. De her gardiner, dem har vi købt i IKEA. Og man skal sgu ikke undervurdere gode IKEA. Ting. De er bare rigtig lange. Så nu er det jo heldigt, at jeg er simpelthen sådan en DIY queen. Så jeg har tænkt mig at sy dem op sammen med Sofie. Så det er projektet under lockdown i dag. De her, de skal være kortere. Jeg ved ikke, hvor korte. Det finder vi ud af. Ja, de skal lige nå sådan. Jeg synes, vi fordeler opgaverne sådan, at jeg sætter mig og syr på maskinen, og du lægger dem op. Hvad eller det her? Ja, ja. Får du min tær med i den her video? Det. Stop med at filme! Ej, fuck them. Fuck you. Gør vores job, bror. Fuck you very, very much. Men der gør du lidt i med til de andre gardiner. Jeg lægger den siden af dig, er det ikke nok? Jamen, de skal jo tages ned alligevel. Okay. Let's do this. Nu sidder den fast. Fuck mig. Kan du få noget? Går det godt? Ja, du lyver. Ja. Altså, jeg venter jo bare på, at jeg kan finde noget at lave, ikke? Ej, kan du? Så kan du sidde og lægge op også? Nej, det kan jeg ikke. Jo, du kan. Nej, jeg er syrsken. Hvad er det, du sidder og vil med? Hvorfor er du så god? Tak. Ja. Check my nails. Det er det. Så alt er færdigt. Og I kan se, hvor fin jeg er til at sy. Selvom jeg muligvis ikke havde den rigtige farve tråd, men altså, du ved, herre til Gud, det kan du ikke se. Ej, hvor er vi dygtige. Jeg er faktisk stolt om selv. Nu skal vi sidde og lave en billedvæg, og der har jeg faktisk et godt trick. Og så har jeg egentlig, du ved, screenshottet alle de billeder, jeg tænker kunne være nice. Oh shit. Denne her, jeg tænker, skal ind på mit værelse. Og jeg skal ikke ud i at gøre noget selv. Det har jeg simpelthen ikke skills til.